I denne lille tutorial vil vi se på, hvorledes man arbejder med Infopath. Der er jo både en designer og en filler. I den her forbindelse skal vi bruge vores designer, og vi kan gå ind og vælge en SharePoint-liste, som direkte kan tage data fra SharePoint. Vi skal angive vores placering på SharePoint-biblioteket, og jeg har et websted, som jeg henter URL'en fra, og når jeg sætter den relevante URL ind i databaseforbindelsen, har jeg mulighed for at få oprettet en liste, og i det her tilfælde har jeg valgt, at den skal hedde deltagerliste. Så når jeg har krydset de relevante ting af med at administrere listeelementerne, kan jeg så bede om at få udført ordren. Vi ser nu, at vi har en par felter, og i det her tilfælde er jeg interesseret i at få lagt et enkelt ekstra felt ind, og det kan jeg gøre ved at indsætte en ekstra række, og her skrive et felt, som eksempelvis kunne være ansættelsessted eller arbejdssted. Vi vælger oppe i vores kontrolboks et element, et feltelement, i det her tilfælde en tekstboks, og over til højre kan man se, at vi har vores to felter. Det er lettere, hvis det er sådan, at det giver forståelige navne, så vi vælger lige at kalde dem ansættelsessted, arbejdssted og navn, så at det direkte refererer til vores formularer. Og nu er vi faktisk så langt, at vi direkte kan publicere vores form. Når vi åbner vores webbrowser, vil vi direkte se vores brugerdefinerede liste. Jeg prøver lige at udfylde et enkelt element, og når jeg trykker på gem i øverste venstre hjørne, vil man se, at det bliver gemt i vores liste. I det her tilfælde var der lige et enkelt fil, som skulle vedhæftes. Så efter at have gemt den, vil man se, at vi har den i vores SharePoint-liste. Nogle vil måske gerne have, at man kun har formularen at arbejde i, og der kan vi så kopiere selve URL'en, og i stedet for, at der står All Items, som viser hele listen, så skriver vi New Form. På den måde kommer man direkte ind i formularen og kan udfylde den med de relevante data. Som det ses, så skal vi igen trykke på gem, og så vil vi have vores liste klar. Så det var en hurtig gennemgang af, hvorledes man via Infopath laver SharePoint-lister.